knæet, Finn. Jeg har lidt i knæet også, Finn. Det er simpelthen ikke knæ. Ja, det ved jeg, det der med, jeg har jo med at løbe nogle ture og sådan. Jeg ved godt, jeg ikke skal løbe til ture, men det har jeg gjort. Jeg har løbet, og det jeg skal ordne nu. Bare, du har løbet den lange eller den korte tur? Den lange tur. Ja, det er typisk igen. Kom ned og lidt. Ja, så skal jeg jo lige op på ryggen, ikke? Jo, det skal du. Det skal du. Det skal du. Ja, og så kommer vi opad, og det kan du sagtens. Det kan du sagtens, det her. Ja. Ja. Det er det samme sted igen. Ja, jeg er ked af, at det er det samme sted igen. Ja. Men vi kigger lige på det, Gør det der ondt? Ja. Og så træner! Det er godt. Jeg vidste. Kom nu op igen, så kom vi ikke mere ud af det. Og så fjerner du. Ej, hvor er det godt. Der går med krukker, og jeg kan... Au, Finn! Ej, ikke! Finn, det er nok. Finn, gør noget. Finn, gør noget nu. Det siger du altid. Finn, gør noget. Jamen, Finn! Ja. Kom ned og læg. Ja, så skal jeg jo ikke. Ja, så skal du ned og lægge på maven igen. Ja, og altså, jeg tager dig længere ud, fordi det er så godt ikke rigtig går. Ej, nu giver du mig en ordentlig tur, ikke? Ja, det kan du. Og den her, ikke? Altså, alt det andet, det gjorde jo ondt, ikke? Det her, det gør rigtig ondt. Er du klar? Jeg stoler på dig, Finn. Okay. 1, 2, 3. Og så den der, den lige den sidste. Ja, jeg kan have det. Den er der. Ja, det er så godt, Er du klar til den sidste? Den skal, kom.